Okay, yes. You take it out. Hvad, vil I komme hjem på ferie, siger du? Vil I komme for ferie? Vil I komme for en ferie? Herude fra. Ja, ude på øen. Ja, det er ude fra. Ja, og så kørte vi tilbage med båden, og så er vores båd blevet ramt af en meteor, eller et missil. Fedt. Men vi er såret, men vi er kommet. Ja. Altså, vi er kommet herop. Så nu skal vi op til huset der. Search the house for anything of use. Så kan vi gå herhen. Alting kan åbnes næsten, og vi kan lede efter ting. Hvad laver du? Søtter. Du løber ind i døren? Nej, jeg løber igennem. Nu er jeg inde. Er du ude? Der er ikke noget her. Det her, det er ligesom sådan en lille end, eller tutorial. Ja, tutorial. Prøv at lægge dig på at snulle ud to. Og der er det derovre. Politikar. Det er herfald bad, ikke? Nå, det er. Jeg skal ikke røge for Mikkel, hvis Mikkel selv skal spille det. Ja, okay. Hallo, det er det svenske politi. Jeg lægger en lige ind i. Er det en kvinde eller en mand? Åh, det er en kvinde. Oh. Hvad skal vi med de flere der? De er gode at have til at destruere. Oh. Klaus her, fjenden. Hvor? Oh. Mm, dig der skal skyde. Ja, det skal da ikke med den der pistol her. På vejen. You have alerted the enemy, find a place to hide or use control drones. Or have it been detected. Flygten. Skal ikke den der pistol her. Fuck the youth, de lille møghul. Det. 100 XP. Nice. Jamen, lad os komme herover, fordi jeg ved, at han sniper herover nu. Kan jeg også lige få et våben nu. Så det hele drejer sig om, at man ved ikke, hvem der har overtaget jorden, vel? Man ved ikke, hvad der er sket, nej. Men vi er i gang med at finde ud af det nu, så derfor vi skal læse questet, når det er, I kommer. Ja. Så der er også historie i. Ja, der er historie. Oh, godt, fedt. Det er jo uden historie, var det dødt spil. Ja, historisk. Hvis der ikke er historie, så er det dødt spil. Og man kan spille det alene selv. Ja, det kan du også, men hvis du gør det, så kan vi ikke spille videre fra... Nej, man kan stadig ikke level, kan man ikke? Jo, men du synes... Der er kontakt herovre. Skal du ikke lukke quest? Kontakt. Ja, lad være, der er fem deroppe eller sådan noget. Der er fem af dem deroppe. Ja, der er jeg minigun på dem. Ja, du skal da være, for jeg var ved at dø af, fordi jeg tog op på dem der i går. Og du har ikke noget ammunition næsten. Nej, hvor er du henne? Det er skole. Malmø. Åh, der er en. Oh shit. Han har set os. Det er dig, Claus. Fuck you, dårlig korn i, mand. Kan jeg ikke ramme det lort, mand? Det bevæger sig helt vildt. Fuck, din lille vovhund. Fuck the hund. Oh shit. Au, der er to. Au, der er tre. Jeg løber lige ind i huset. Det er også det, jeg prøver at gøre. Fucking dumme hunde. Du skal dø.
Fedt. Skyd den! Skyd den, der er popcorn! Ah, what the fuck? Åh, det går ondt! Jarvis! Jeg kommer nu. Jeg kommer over til dig nu. Så vær klar nu. Og så have din healing altid på Hvad er det ikke valgtidsdag i dag? Nej. Ikke nu. Hvad dagen efter? Det er fredag. Men det er også dagen efter min dag. Pause her. Skyd. Ja, ja, hvor? Hvem? Og så skyd tynden. Skyd tynden, når den kommer. Ja. Skyd tynden, når den kommer. Jeg har sat en tynde. Carlson er nede. Hilfe med Jonas. Jonas, hilfe. Hvor cykel? Skal jeg selv lave? Oh my god. Kommer du? Klap. Åh, en klap fækket, man. Hvad? Slap af, lortet cykel. Det kan ikke gøre op. Det kan ikke gøre op. Den jumper jo, man. For ind i helvede. Ja, mesterskabet cykelløb, hvem er der vinder? Tør du ikke for mig? Ja, ammunition. Ammunition. Oh shit. Hvem er det der? En spider. Au, for helvede. Kommer spider med? Er du død? Nej. Oh my god, så skyder den på bilen. Gud. Okay. Yes. For i det helvede. For i det helvede. Hvad for er det her? For fanden i helvede. Kør lige mig. Tag med, kør lige mig. Hvor fucking stuk. Tak. Er du galt noget lort? Ja, okay, det kan blive bedre, men ja, det bliver bedre. Ej, hvor er der noget lort, man. Er I så fører? Arme, det er værd det. Åh oh, kæft noget lort. Jo, der er nogen dernede. Gider vi skal lade den være, så skal vi bare gå videre til næste point. Og hvad er det, tanks? Er det ikke en kampvogn? Kikkert? Jo, det er en kampvogn. Der skal vi ned. Der er måske maskingevær nede. Der er to kampvogne dernede. Ja, let's go.
Er der noget? Til de svenske kampvogne. Nice. Fuck, kommer. Den kommer retur. Den kommer nu. Den kommer nu. Level 3. Er der også level 3 nu? Tarret. Tarret. Så er vi da gået mute. Dammit. Hvorfor er der gået mute? Fuck den sniper. Jeg er inde i huset, jeg har noget loot. Det skal jeg det. Det er første prioritet. First priority. Find the machine gevær. Machine gevær.